Ishøj Bio har fået ny leder. Jeg mødte ham i en næsten tom biografsal. Anders Holm Knudsen, allerførst tillykke med jobbet som biografdirektør. Ja. Hvad skal sådan en person kunne? Ja, hvad skal han kunne? Han skal jo sådan kende noget til, hvad der er af film og lancerende af filmene og forevisning af filmene. Sådan set. Og det er jo ikke noget, man sådan lærer fra dag til dag. Altså, jeg har sådan 20 års erfaring i hvert fald inden for faget. Nu fornægter din dialekt sig jo ikke. Du kommer jo ikke fra Sjælland, kan jeg høre. Det kan man ikke sige. Jeg kommer fra det mørke Jylland. Hvor du også har... Hvor vi også har solskin samtidig. Ja. Men der har du også stået for en biograf? Ja. Altså, jeg har drevet biograf flere steder sådan de sidste 10-15 år. Det er jo nyt. Det er så nyt, som det var her i mandags, du startede, ikke? Jo. Det vil sige, du har ikke haft mulighed for at præge det repertoire, der er nu. Men hvilke repertoire vil du sætte på plakaten her? Ja, altså man skal jo prøve at være altid som muligt og så aktuelt som muligt. Det er som stort set det drejer sig om. Og nu ser jeg stort set. Altså det er ikke så nemt, fordi der er jo biografer, der er større end Ishøj. Og de vil jo gerne have filmene, før vi får dem. Men altså, der må jeg også slås med de kære filmudlejere. Ja, har du det ligesom med tv-stationerne, at du vil gerne have seertal, du vil gerne have sæderne her fyldt op, eller er du indstillet på også at tage lidt snævert repertoire ind en gang imellem? Ja, altså nu har vi jo flere sale her, så kan man jo bare sådan tage lidt smalle film også. Jeg har hørt på et tidspunkt hørt, at når nu selskaberne leger film ud, så vil de godt købe jer lidt på den måde, at hvis I skal have lov at have de gode film, så må I også tage et bundt med af dem, de har lidt sværere ved at få lejet ud. Er der lidt hold i den? Altså det er hovedsageligt, hvor man kun har én sal. Altså her er vi i forvejen tunge til at tage det hele. Så, men nu er filmene blevet bedre jo nu om dagen. Altså før i tiden var der meget skidt, før videoens tid. Jeg kan høre på støjniveauet udenfor, at du har fået kunder i butikken, så vil jeg sige held og lykke med det. Og vi kommer til at høre mere til dig, fordi vi vil jo følge de film, som kommer her i biografen.